Side 8. Cusco er en fin by. Den har et stort torv. Der er en dreng. Han går hen til far. Sune ser, at han har en klud. Hvad vil han? Sune er lidt bange. Side 9. Pudse mine sko, siger far. Det må han godt. Fars sko er grå. Der er støv på den. Drengen tager fat. Sune ser på ham. Han ser på Sune. Ola, siger han. Side 10. Det ord har Sune hørt. Sådan siger man hej i Peru. Sune ser på mor. Spørg om hans navn, siger han. Det kan du selv gøre, ler mor. Side 11. Nej, mor. Det kan jeg ikke. Sune er flov. Prøv, siger hun. Sune siger på dansk. Mit navn er Sune. Side 12. Den anden dreng ser op. Sune, siger han. Sune. Lalo. Nu er Sune med. Ola, Lalo, siger han. Lalo ler. Ola, Sune. Side 13. Fars sko er fine. Lalo får en mønt. Han ser glad ud. Med et er han væk. Kapitel 3, side 14. De går hjem. Sune tænker på Lalo. Lalo har sort hår. Det har Sune også. Lalo har mørke øjne.